David, han hedder Emil til mellemnavn. Emil til mellemnavn. Jeg hedder David Emil. Fanden da, prøv at sige det højt. David Emil. Det er også fuldstændig meget. I dag, der skal vi teste, om min roommate skal være min roommate. Det er sgu da totalt dumt. Du kan sgu da ikke teste noget, jeg allerede er. Selvfølgelig. Du tester sgu også hele tiden din bussemand, om det smager noget andet. Men det gør det jo ikke efter femte gang, du har gjort det. Okay, max tavle at bringe det der emne op nu. Det var ikke et problem at bo sammen med David i starten. Men så kom der det problem, at han spiller Minecraft. Så går vi i seng. Så går vi i seng. Godnat så. Godmorgen, B. Så skal der mines. Mener du det der? Siden David og jeg, vi flyttede sammen, der synes jeg, det har været voldsvært. Og altså bare sådan mad generelt. Det at aftale, hvad man skulle have at spise. Fordi i Davids Minecraft-univers, der er ligesom ikke noget, der bare hedder rundstykker, vel? David, jeg er sulten. Jeg skal have noget mad med det. Vunds! Skal bare have en kyllingefarm, så kan vi få kylling. En kyllingefarm? Hvordan har du tænkt det? Kaster man nok æg, så kommer der kyllinger. David, nu har vi ikke noget mad, jo! Øv! David, stop, så er det madspil! Åh, mand! Ej, hvor noller! David! Der sker ingenting, jo! Hvad pokker? Nå, nu har jeg brugt alle æggene. Ingen kyllinger. Bedre held næste gang, David. Se! En kylling! David, stop! David! Ovnen skal tændes. Som om det der nogensinde kommer til at... Stift, fandme også ulækkert. Du har glemt, at det er et bord. Hvad for et bord? Det skal måske bygges først. Nej, jeg skal bare lige sætte det. Selvfølgelig skulle du det. Jamen fint så, vi skal bruge tre tallerkener, ikke? Var der nogen, der sagde tre? Jeg skal have for det! Ja, det har virket bedre før, vil jeg sige. Men altså, her er der tre. Jeg sagde tre, David. Tre! Jeg skal have for det! Og det er også så om, han er dum. Altså ikke dum, men som i virkelig, virkelig dum. Det kan du ikke vende med at spille Minecraft, fordi jeg overfører noget videomateriale, jeg skal bruge. Materiale? Dem skal jeg for jer. Øv, mand. Jeg tror sammen, det er lavet bedrock, det her. Jeg kan ikke komme igennem lige meget, hvor længe jeg hakker i det. Ej, se en hund! Den vil jeg tæmme. Jeg ringer lige til Tessa og skaffer den nogle ben. Så Alexander Husum, jeg har lige skaffet mine lejtøvninger, og jeg skal teste den for første gang. Er du også sikker på, at det er en god idé? Du er simpelthen en klovn. Det var sgu da ikke pænt sagt, bror mand. Skal vi slås? For ikke at nævne det problem, når man skal tisse om natten. Skal du tisse? Ja. Pas på alle de mobs, der er derude. Du bliver nødt til at kunne se noget, jo. Jeg kan sagtens se derude. Her, tag den her med dig. Tag du pis på mig? Kom nu. Tag den med dig. Jeg skal ikke... Du skal kunne se noget derude, jo. Ja, jeg passer på, ikke? Jo. Alexander! Så jeg synes, I skal bestemme, om jeg skal fortsætte med at bo sammen med David. Jeg synes, det her det er nogle store problemer. De var der ikke så meget i starten, men man kan sige, skal jeg bo sammen med Jax, skal jeg bo sammen med Jude, eller skal jeg finde en helt anden? Og hvis det skal være en anden, så prøv lige at skrive, hvem der skal være nede i kommentarerne, så kan det være, at jeg tester dem af. Hvordan synes I, den her test gik? Smid et like, hvis I godt kunne lide videoen, og så ses vi bare i næste video. Hvorfor skal du snakke så meget? Jeg sidder lige og læser, dude.